Jeg sidder her med Luna, hun er 12 uger gammel, og lige om lidt, så kommer der to hunde. Og det er to hunde, hun ikke har mødt før. Og det er en stor voksen hanhund og en stor voksen hundhund. Og det betyder alt andet lige, hun har ikke snor på, jeg har taget snoren af hende. Og hun kan bare være, hvor hun være vil. Men lige nu får hun de her. Og så om lidt, så ser hun den derhen, hvis I kigger, de kommer nu. Så får hun også øje på dem. Og det, hun skal lære her, det er jo at omgås andre hunde på den gode måde. Og nu skal I bare se her, nu ser Ibi lige op, hun har fået øje på hende. Så nu rejser jeg mig op, og så ser vi her, hvordan de lige mødes. Og hvad hun gør, altså Luna, hun underkaster sig ikke. Det gør nogen, de ligger sig ned på ryggen og siger, okay, jeg er bare en valp, jeg gør ingenting. Det gør, kan du se, det gør hun lidt nu. Der, så prøver hun med Ishi også at hoppe op. Han er ligeglad, han ignorerer hende bare. Og det, der sker med hunden og valpe, og hvorfor jeg siger, at de skal være sammen med voksne hunde og ikke sammen med valpe, når de skal lære det, så er det jo selvfølgelig fordi, at det er, at valpe har ikke en tænd- og sluk-knap. Jo, de har en tænd-knap, de har ikke nogen sluk. De vil bare bide hinanden, og det er jo ikke det, der foregår her. Valpe vil jo bare bide hinanden, og så den ene ligger ned, og den anden står op, og måske er det lige, men højst sandsynligt er det ikke. Så derfor vil jeg gerne have, at det er, at vi ikke gør det med valpe, men at vi faktisk gør det med voksne hunden. Og nu kan I se, nu er hun bare der, og går lidt væk fra de andre, går hen til Martina, som er derhenne. Men jeg vil egentlig gerne lige prøve at blive her i nærheden, så vi er her. Han, Ishi der, han ignorerer hende jo bare, uanset om hun så hopper op og bider ham lidt i mundvigen, så ignorerer han. Det vil sige, at han siger ikke engang fra, han korrigerer hende heller ikke. Han er der bare. Det samme med Ibi nu. Nu har hun lugtet til, hvem er hun og sådan noget. Så siger hun, om det er det fint. Og det Luna, hun skal lære af det her. Det er godt, skat. Skal du se her. Hvor hun er en god bedre, ikke? Det hun skal lære af det her, det er tempoet. Hvad er det for et tempo, hun skal være i? Altså, hvad for et niveau, energiniveau, skal hun bevæge sig i, for at få lov at være en del af det her? For hun vil jo gerne være social, hun vil gerne være sammen. Og nu skal hun bare finde tempoet i, hvordan er man sammen? Så knalder du hende sammen med en hund, som ikke er vant til at være sammen med andre hunde. Så ser det altså ikke sådan her ud. Så nu får hun tid til, hvad tissede hun der, eller hvad var det? Og de skal lige have lov at komme herud på marken og kigge. Sådan der. Jeg bliver lige her i nærheden. Hvor jeg bare er her. Fordi ellers så begynder vores hunde bare at gå. Og I ser lige ud af toilettet herude, han kommer tilbage. Det her, det er der sindssygt god læring i for Luna. At finde ud af, hvad er det for et tempo? Hvad er det for et niveau, at jeg skal bevæge mig i, før de andre gider at være sammen med mig på den gode måde? Fordi hvis vi ikke gør det her, men gør det med valpe, så sker der lige præcis det, at så bider den ene den anden, og den ene har det måske godt, altså den, der er stærkest. Og den, der er den svageste, har det selvfølgelig ikke så godt. Det er klart. For at holde lidt styr på de andre her, så går vi ind på træningsbanen igen. Så går Luna selvfølgelig bare med. I siger, Ibi, kom. Det var godt. Og det er jo også hyggeligt, så løber de bare. Men prøv at se, hvor meget at voksne hunde ignorerer valpe. Og han er en voksen hanhund, han er da sådan set lidt ligeglad med hende. Og han ignorerer ved ikke at kigge på hende, ved at stå stille, altså ikke bevæge sig, og ikke, det vil sige ikke røre ved hende, og så bare stå der og er der. Det er sådan, at de ignorerer. Ikke? Rører ikke ved hunden, du ser ikke på hunden, og du siger ikke noget til hunden. Han siger ikke hvor, han står stille, han gør bare det. Ignorerer. Og det er derfor, jeg lærer jer at prøve at ignorere jeres hund, for det er et signal, den forstår. Det er derfor, vi bruger det i vores hundetræning. Det er, den her ignorerer, det er simpelthen fordi, det gør hunde også ved hinanden. Og jo længere tid vi gør det her nu, altså hvis vi bliver herude i kvarter, 20 minutter, 25 minutter, så er hun træt. Altså det kører rundt ind i hjernen på hende. Hvis du åbner hjerneskallen og kigger ned, så kører alle hjernecellerne rundt. Ikke? Nu går vi også lidt ind i skyggen, fordi det er meget varmt.
Men så kører de rundt, og det hvile, så skal hun have hvile bagefter. Bare sådan en ting her, den træning, den er så fantastisk. Den er så fantastisk for hende. Og så han bliver bare ved at ignorere. Også selvom han så kigger på mig, det vil han så, da jeg står over i den anden ende. Det er fuldstændig ligegyldigt. Han vil gøre det samme stadigvæk, ikke? Og nu får hun tid, kan I se. Nu får hun tid til at lære at tulle. Og det er den her tullen, jeg gerne vil have, at vores hunde lærer. Og helt fra valpestatet. Og det, de lærer fra, de er 8 uger, eller 4 uger til 16 uger, det tager de med sig ind i voksenlivet, og hun er altså 12. Så vi vil gerne have det her med ind i voksenlivet, og hun faktisk skal lære at tulle og ikke bide de andre. Det er jo ikke noget, hun lærer i dag, men det er hendes første lektion, hendes første session i det her med andre hunde, hvordan hun skal gøre det rigtigt. Og det er klart, hvis hun bliver ved og bare bider for eksempel fast i kinden, jamen så vil de andre hunde begynde at korrigere. Der kommer deres korrigation ind først. Det er, når de gør det. Fordi så begynder det at gøre ondt, så siger de, så kan du godt stoppe, ikke? Fordi hun har heller ikke skiftet tænder endnu. Så det gør også en alder, ikke? Når hun siger, begynder jeg at tulle sammen med Ibi? Det er rigtig, rigtig godt, ikke? Så det er det. Det er bare lige for at fortælle, det var godt skat. Det er bare lige for at fortælle jer, at det er altså den måde, vi sætter dem sammen på. Og nu bliver vi herude i 25 minutter til en halv time, men det behøver vi ikke at filme sammen med jer. Det er det samme, der foregår hele tiden. Så det er bare det. Kan jeg se, nu beder hun en lidt der. Men hun gør ikke noget. Så god træning til jer andre. Husk nu at finde de rigtige. Så kører vi videre med dem. Ishi, kom. Kom, dreng. Det er godt skært.